Hej og velkommen. I dag skal vi bevise cosinusrelationer. Og jeg har lige været så fræk her at tegne en vilkårlig trekant med vinklen ABC. Og vi kan starte ligesom her, med at de bare tegner en linje her fra højden. Og så kalder de så for at lave to retvinklede trekanter her. Så kalder de den her vinkel for D. Så tager de den her side, og kalder det for x, og så tager jeg den anden side, og kalder det for b minus x. For den her side allerede hernede, i starten kaldes for AC, eller lille b, og det er hele siden. Så derfor så man det her stykke kalder for x, og det her stykke, og bare kalder for b minus x. Ja. Så man kan sige, nu har vi så de her to trekanter. Så vi starter med at tage den ene trekant, ABD. ABD. Der har vi C. Nu har vi også lige H her. Der har vi C, H og X. Så det er C i n lige med H i n plus X i n. Så har vi den anden, som der er BCD. Ja, der har vi A. Der har vi A, H og B minus X. Så der ser vi A i n er lige med H i n plus B minus X i n. Yes, så har vi dem. Det kan vi så omskrive til, vi gerne vil finde H i n. Det vil vi gerne isolere her. Så kan vi tage ABC eller ABD og skrive den om til H i n er lige med C i n plus X i n. Bum. Og så tager vi så BCD og gør det samme. Så der står H i n er lige med A i n plus B minus X i n. Så nu har vi omskrevet det. Så hvis vi tager de her, så kan vi se, at det er det samme som H i n. Så dem kan vi sætte sammen. Så der står A i n plus B minus X i n. Ja, det står i n her. Bum. Og så kan vi så sige, det er det samme som C i n plus X i n. Så der står det samme på den samme værdi på hver side af lighedstegnet. Ja, så nu har vi det her, og nu skal vi bruge den anden kvadratsætning her. Bum. Så det vi gør her, det er, at vi har b minus x i n. Så siger vi b minus x i n. Det bliver til b minus x gange b minus x. Og det vi gør her, det er, at vi siger b gange b og b gange x. Så tager vi x og siger x gange b og x gange x. Og på den måde, så får vi så får vi b i n. B i n plus x i n minus 2bx. Så b gange b er bn, b gange x er bx, x gange b er bx igen, så vi har 2bx, og så har vi x gange x er x i n, så det
bn plus x i anden minus 2bx. Så hedder det, så står det sådan her til sidst. A i anden plus b i anden plus x i anden minus 2bx lige med c i anden plus x i anden. Sådan der. Så det vi gør nu, det er, at vi vil minus parentesen. Og det gør vi ved lige at skrive det her. Parentes. Ved at gøre det, så kan vi sige samtidig med, der er noget, der går ud med hinanden her. Kan vi finde det? Det kan vi godt her. Vi har 2x minus 2x. Og jeg kan se, at jeg har lavet en lille fejl her. Det kan vi hurtigt fikse. Ja, der står faktisk 2 minus her, for det gør der også heroppe. Hvor gør det? Nå, heroppe. Nej, godt. Men parentes i hvert fald her, så kan vi sige, at x2 ud med hinanden. Sådan der, så når vi dem væk, så kan vi så minus parentesen. Så vi kan skrive a i anden plus b i anden minus 2bx er lige med c2. Så har vi det her. Nu skal vi isolere a. Så skriver vi lige det ned. Isolere a. Og det er egentlig ret simpelt. Det gør vi her ved at rykke lighedstegnet hen til a og putte a over på den her side her i stedet for c. Så der egentlig bare står a i anden er lige med b i anden plus c i anden minus 2bx. Bum. Ja. Så det kan vi så sige, at vi nu har vi et x her. Så for at finde udtrykket for x ved hjælp af kosinusregler i vinklen ABC, så kan vi så, eller ABD, så kan vi så bruge den, der hedder, den hedder cos til A er lige med x over c, og det vil også sige, at man kan omskrive den og isolere x'et, og så kan man gøre det modsatte af dividere, som er gange, og sige x er lige med c gange cos a. Bum. Så det kan vi putte ind i vores formel og skrive i stedet for x'et her. Så har vi så værdien af x'et her. Og det kan vi putte ind og skrive a i anden er lige med b i anden plus c i anden minus 2b. Og så har vi så cos a. Så det er gange cos a. Når det er gange c, eller når det er 2bc, og så gange cos a. Og så har vi den endelige her. Ja.